kæft, den lækker dødt, mand. Det må man sige. Så kører vi sgu. Så kører vi. Velkommen til Carpool. Ja, velkommen til Carpool. Kør en dag med Audi. Kør en dag med Audi. Ja, det er jo selvfølgelig også der er blevet valgt til det. Prøv at komme ud og køre en ny Audi Q8 e-tron. E-tron. Det første minde med fodbolden, det er, hvor man har spillet de der cups der, hvor man har været samlet alle sammen, der har været rigtig sjovt før i tiden, hvor dengang vi var helt unge, der galt det om at have det sjovt, i stedet for at det var topseriøst. Ja, seriøsiteten. Ja. Der var det meget mere at fange det der flow og den rytme og få vennerne derigennem. Hvor det selvfølgelig bliver mere og mere seriøst, jo længere eller jo ældre man bliver. Ja. Så jeg tror da helt sikkert, at det er favoritten. Ja, det er jo også grunden til, at man spiller jo. Ja. Til at starte med. Ja, lige præcis. Det starter jo som 4 år, det er jo fordi, det skal være sjovt. Ja, lige præcis. Når jeg lige kommer til at tænke tilbage på det, så er det faktisk AB Cup, hvor vi er i finalen, og jeg laver et helt genialt frisparksmål, og vender med at vinde AB Cup. Ja, så fortæller jeg dig næste røve. Nej, den er god nok. Den er god nok. Jeg har det stadig på VHS. Ja. Ja. Så gammel er jeg desværre. Stærk. Jeg startede Akademisk Boldklub, da jeg var 4, og spillede der i 16 år. Og den ligger ude i... side effect. Det er jo den tredje mest vindende klub, ikke? Det er jo rigtigt. Det er jo meget fint, du lige... Ja, men det synes jeg er meget fint i forhold til, til den klub, du ligesom er vokset op i, hvis man kan sige sådan. Så jo, en kæmpe klub. Sovende kæmpe, som jeg vil sige. Man ligger ude i Bagsvær. Lige over for Værebro, faktisk. Nå, dejligt sted. Husk, vi har været på Bornholm til indendørsstævner. Hver weekend har vi også været til indendørsstævner og kom forskellige steder hen. Som man ikke gør nu. Alle de der små klubber og hister her, men som var gode, da man var små. Man kom Tølstykke og Himmeløv og alle de der steder, man ikke ville komme hen normalt. Ja, det var de dårlige oplevelser. Havde nogle gode? Ja, der var rigtig mange gode udlandsture til England, til Italien. Og... Det var jo en af de sjove og gode, kan man sige. Ja, og så tager du bussen, og så sidder du og hygger der, ikke? Sover lidt, og så drengene fra Angora dengang. Det er jo igen noget med venskabet at gøre, ikke? Det er det jo. Det betyder meget. Jamen, min barndomsklub, det er jo Esbjerg. Er det det? Ja. Jeg har haft mange gode oplevelser, men jeg tror, sådan de sjove og gode oplevelser, det har været de der træningslejre, som du også lidt var inde på, som man har været på, da man var yngre, hvor man har været... Spil indendørs også. Alle de der træninger, man spillede. Det var fandme lørdag og søndag. Ja, lige præcis. Ja, jeg havde en, der hed Bjørn Dyremos, som bare var en toptræner. Dejlig energi, og han er bornholmer faktisk, så han har en... Han synger lidt, når han snakker. Han er skøn nok sang. Altså, ja, det er super. Og jeg spillede sammen med hans søn også, og ham snakker jeg stadig med. Ja. Malte. Fedt. Det er faktisk den første sådan træner, jeg kan huske som... Jamen skud ud til Bjørn, da. Ja, Bjørn. Top træner, altså. Ja. Det er jo vigtigt at have nogen, der ligesom motiverer, ikke alt for seriøst. Som er jo trods alt kun 6-7 år dengang, ikke? Jo, altså jeg havde en, der hed Harry, som var træner for... Både mig og min bror dengang, vi var 10-12 år eller sådan noget, ikke? Og har været en ven af familien i mange, mange år, og stadig er. Det er jo så... Det er sjovt med altid mange tid, men man har nogle minder med nogle specielle trænere osv. Det har man jo. Og også holdkammerater for den sags skyld. Jeg tror bare, det er kærligheden til fodbold, du tager med videre. Det er jo bare hver dag, altså der sker noget nyt. Ja. Det er jo aldrig det samme. Det der med at komme ud og spille med bolden. Jamen, det er også vigtigt at sige, der er selvfølgelig både gode og dårlige dage, men omklædningsrummet, som der er mange, der snakker om, det kan et eller andet specielt. Det er jo det, der er været en del af noget. Ja. Altså man møder ind og en del af omklædningsrummet og... Ja, men det der med, at man glæder sig til at møde ind, man glæder sig til at komme ud på træningsbanen, og så spiller man to hold, og så er der altid et hold, der kommer surt ind fra træning og sådan noget, ikke? Og så kan man lige gå og lave lidt pis med dem og så videre. Når man tænker tilbage i fodbold, det er jo der, hvor at man ligesom går fra hyggefodbold, hvor man har det sjovt, til at du bliver 15, og der er nogen, der skal skilles fra, ikke? Ja.
Altså, ja. Det hed jo så drengefodbold dengang. Præcis. Men ja, det var der, hvor man blev sorteret fra. Og... Eller var det jo 17, man først blev dengang? Nej, det var det vel. Jeg føler lidt, det faktisk allerede startede, dengang man var U15-drenge. Hvor at man blev sådan lidt sorteret ud fra, okay, kan de se noget potentiale her og der? Ja, men... meget seriøst. Det var der, det blev seriøst. Det var der, det blev seriøst, ja. Så det vil jeg faktisk også fremhæve og sige, at det... Alt op til der, det handler egentlig bare om at have det sjovt, og selvfølgelig skal man elske fodbold, det er ikke det, men man skal have det sjovt og kunne lide at komme til træning hver dag, ikke? Jo. Jeg kan da huske, at jeg spillede med min bedste kammerat, og han blev sorteret fra, da det var. Ja. Og det var sådan helt... Ja, det er jo en svær balance, ikke også? Helt vildt. Men der sker også meget den tid, ikke? Ja. Fester og farver og... Det er jo det. Det er jo det næste, vi skal komme ind på, ikke? Det er jo, hvor stærke vi har været. Ja, helt vildt. Altså... Helt vildt. Jeg har aldrig rørt alkohol. Nej. Jeg lige her afslutningsvis fornøjelse at køre i den her bil. Ja, det var spændende. Sige. Jeg synes, det er en fed bil. Det er en fed bil. For det er en seriøs, dejlig, igen. Komfortabel og god bil at køre i. Ja, så håber vi, folk fik noget af det. Ja. Og så, det var hyggeligt at køre en tur med Audi. Så ses vi. Ja. Hey.